Nå, gutter, vi er være klar. Ja, vi er klar. Yes, sir, okay. So rock on top. Ja, so rock on top. Men jeg tænker lige kvaliteten. Yes, sir. Ja. Det kan vi ikke. Det kan vi faktisk ikke. Jeg tænker, vi skal ikke bare ringe til lyd. Ja, bro, bare fuck, ring til lyd. Okay. Flow right on the beat. 82 før på det kamera. So Jazz lugter. Jannik on the beat. Går ud af soul rock, rammer jazz, mood switch. We about to show these bitches how we do shit. Playskær en flok, autister. Din mor kalder mig for fister med dister. Kald mig Mette, jeg kører mest minister. Bro, ain't that your sister? Edgar banker på dør. Ind på soul rock. Drengen i guitar. Hvis han prøver en dag, så flækker vi om jernrør. Analt tager vi ham helt tør. Torning, hvor din kæb hen? Du burde skifte form ligesom Ben 10. Soul rock gør det damn tændt. Soul rock er på toppen. Sygt læg. Soul rock on top. Ikke for sjov. Soul rock on top. Hvad siger I? Soul rock on top. Ikke til fejl. Soul rock on top. Hør her jazz. Hvorfor stinker I af chimpanse? Når Ebbe hjælper tænker på at vise champagne. Og når man besøger klassisk, kan man se dem sidde og kendte. Og ligesom kan tænke, er I kønne nok til at danse? I burde bare begå 1000 meter i frit fald. Soul rock, bars, ja, det skarpe som krydsstab. Klassisk for at bruge for et supply drop. Vi 3 gange ligesom Tuggers one cup. Bare soul rock, jeg er kommet på top. Vi bygger på jeres grav ligesom Bob Hop. Ned på jeres knæ, fordi vi er bedre. Ingen af jer har set jeres fædre. Bare giv op, der er ikke noget at forbedre. Soul rock on top. Soul rock on top. Soul rock on top. Du ved det rigtigt. Soul rock on top. Soul rock on top. Høj ligesom himmelbjerget. Soul rock on top. Nice cut. Soul rock on top. Fatality. Soul rock on top. Vågn op, befandt mig på klassisk. Gik over på soul rock, og mit liv blev fantastisk. Lige bare bedre, det... Men fuck er det, der ringer? Hallo? Der er kræfter med nogen, der skidt op ad væggene på Beatles. Altså, Daniel, er det overhovedet noget nyt, mand? Nej, det er værre end fucking før. Bro. Væggene er skiftet farve, og jeg ved godt, det er fucking Hjalte Oh, Wiener, no der way, har gjort man. det. Fuck det, og det stinker så, og det stinker som intet, Altså, jeg what the nogensinde har fuck, oplevet bro? før. Det er værre, når der bliver fucking, altså, sået lort ud på fucking markerne og sådan. Jeg kan ikke mere. Daniel må rise on the mic. Daniel. Fuck, jeg er træt af Beatles. Der lugter. Beatles-gangen er fyldt med klam banditter. Min pik er slap som McDonald's pomfritter. Finder en dildo på toilettet, skær ratitter. Jeg håber ikke, autisme det smitter. Efter jeg, klassisk piger havde set, skiftede jeg seksualitet. Alt mit hate står skrevet på flere sider. Når jeg er sammen med jeres beboere, for jeg hemorrider. Se bare på Hjalte Wiener, han er ingen vinder. Det eneste der er bange for ham er kvinder. Det er klassisk og Beatles er ikke noget jeg fortryder. Hvis du bor på jazz, er du straks forbryder. På soul rock har man en kæmpe pik. Glad for jeg ikke bor på værelse 1. Det er kun strenge drillerier og ikke noget mobbe. Men hvad fanden er det? De fodrer nu at hoppe. Soul rock oasen, jeg føler mig gay. Den eneste skuffelse på gangen er Versa Ray. Du har ikke noget kørende, hvis du er jazzer. Du er mega hjernedød og også ret spasser. Okay gutter, altså det lyder jo fedt nok. Men mangler vi ikke lidt en ekstra feature? Altså, der er jo ikke flere, der gider. Altså, fuck det, vi tager bare kameraen. Det her er førsteklasses rap, som jeg længe har været skoleklar. Luk den på jazz, den spreder sig som kolera. Vi er ikke den ægte bar, vi hælder bare. Sådan er det bare, gang svinger som et stemmebånd til en opera. Mig så rocker klassisk, kald det menage à trois. Jazz er bare gang, der engang var. Prøv at ramme en milliard, ligesom HP sagde det. Skifter gang og lader jazz ligge bagved. For min tekst, den ligger bare tighter. Jazz er ned med der sad lort som en lokal kloakarbejder. Skifter til soul rock og nu er motherfucking overtalet. Og jazz er ude på dyb vand som Discovery Channel. Min gennemsnitskarakter er den samme som pi. Er ikke så god til alt det der metal og geometri. Kysset 12 piger over på soul rock, men der var kun 10. For resten det var drenger, men det kunne jeg også godt lide. Take it away, Vilas. Oh, soul rock. Oh, er vi egentlig de bedste? Se, tror jeg vist vi er. For vi er alle sammen fucking lækre. Med nogle dejlige
pølser, For når Nina, hun kommer ind om morgenen, så får hun mig at stå op af sengen, selvfølgelig. Men altså, det der glimt i øjnene. Men gutter, er vi overhovedet de bedste? Selvfølgelig, det blev mener du. Ej gutter, men for real, er vi ikke lidt højrøvet? Jo, altså en smule måske, men... Nej, altså, kom nu gutter, så se på de andre gange, mand. Jeg tror bare, vi mangler at spørge en person. Hvad siger du, Jannik? Selvfølgelig er vi fucking det!